Jeg ved godt, det ødelægger forholdet til min familie og venner. Men jeg kan simpelthen ikke lade være. Første gang jeg fik fat i en dagbog, var det som vindue til en anden sjæl. Jeg blev høj af at komme til at kende en person bedre end jeg kender mig selv. Det gjorde det også lettere at snakke med vennerne. Jeg startede med at læse mine venners dagbøger. Ja, de lagde ikke engang mærke til, at de var væk. Det var fedt at føle sig som et orakel. For en gang skyld havde jeg svarene, og det var de rigtige svar. Alle kom til mig, når de havde problemer. Jamen, en dag blev det bare for meget. Altså, jeg kunne ikke holde ud og se min datter på den måde. Det med dagbøger, det er også noget farligt noget. Jeg kan ikke glemme det, når først jeg læser det. Det sætter sig fast. Det kan også virkelig være svært at skelne mellem, hvad dagbogen har afsløret, og hvad mine venner har fortalt mig. Jeg prøvede virkelig at vise forståelse for min far. Jeg ved godt, det var forkert af mig at læse hans dagbog, men jeg kunne simpelthen ikke lade være. Jeg troede bare, at det ville føre os tættere sammen, men i stedet der smed han mig bare ud. Pludselig tog det overhånd. Jeg kunne ikke nøjes med mine venners dagbøger. Jeg måtte vide mere om flere. Jamen, jeg ved jo faktisk ikke, hvad det var, der gik galt. Altså, vi mistede vel bare kontakten. Jeg savner hende sgu i helvede til. Hvorfor smed du egentlig din datter ud? Det synes jeg, vi havde aftalt, vi ikke skulle snakke om. Jamen, altså, var det fordi hun læste din dagbog, eller?
Det var det. Det vil jeg virkelig ikke kommentere på. Og jeg synes måske, du har fået rigeligt nu. Det sagde jeg til dig i fuld fortrolighed. Jeg sidder her og gør dig en tjeneste. Med dit latterlige studie. Så skal jeg nok vise dig døren, hvis det er. Så kan det... så er det ud. Det kan være rigeligt. Rigeligt det her. Rigeligt. Væk med ham.